as it's getting lean. I said, ooh, ooh, I know you're gonna try to hang tough. Ooh, ooh, you shouldn't hesitate. I said, ooh. Hey venner, det er Davids. Du har lige hørt en af mine produktioner. Hvis du har lyst til at høre nogle flere, så skal du klikke på nogle af de her links, der ligger herovre. Der er mange musikvideoer at vælge mellem. Så du kan bare klikke løs og hygge dig, og så holde en fest. Så ses vi til Danish DJ Awards. Hej!